da godt, du kunne komme her, zombie-mand, ligesom. Ja, det var godt nok hyggeligt alt sammen her. Du ser smuk ud i dag. Jeg får orgasme af mine dejlige små bløde kugler. Det kan du kraftedeme også tro, jeg gør derovre. Hold da kæft, hvor er mine testikler gode. Hej, zombie. Skal jeg vide, hvornår vores bestillingsmænd kommer? Hej, jeg er Supertjener, og jeg er kommet for at tage jeres bestillinger. Er det ikke lidt en underlig måde at komme svingende på sådan? Jo, ja, det var godt nok ikke hurtigt. Det var fandme hurtigt, mand. Hvor har du købt de sko henne? Jeg kan gætte, hvad I skal have. Hende dame der, hun skal have dansk menu. Men du der, jeg tror, du skal have en lille bitte vand. Har jeg ikke ret i det? Ej, hvor hurtig levering. Ja, det var rigtigt nok. Det var godt Nå nok. ja. Nu vil jeg altså have din vand. Ja, giv mig din vand nu. Ej, hallo. Må jeg godt beholde den? Jeg har ikke fået noget at drikke hele dagen. Nej, det må du ikke. Det kan jeg godt love dig for, du ikke må. Okay, så får du den nu, men du skal fandme passe godt på vandet. Tak. Det var også på tide. Jeg kan ballet. Prøv at se her. Hvad er det for en måde at komme valsende på ind i folks liv? Hvad? Så siger du, jeg kommer valsende? Jeg kommer balletende. Det er noget helt andet, din klamme lille sov. Fuck dig. Du skal godt nok ikke kalde en sov, mand. Hold da kæft, nu kommer jeg fandme med at se dine testikler. Hold da op. Mine testikler? Nej, det tror jeg ikke er nogen rigtig god idé. Jeg skærer de testikler over i stedet her. Og vi kommer og tager dine testikler ud. Ja, vi gør så. Det skal nok blive sjovt, men skynd jer lidt. Lige op i anus. Jeg ringer lige noget, jeg skal vise jer. Og så kan vi gøre et ærletrip efter. Hvad du har dernede? Hun tager den frem. Hvad? Nej, det er sandt med løgn, det der. Flyt. Jeg sidder lige op på dig. Jeg var på ryggen, mand. For helvede. For helvede, en penis. Flyt. Lige med det samme. Lige nu. Nu. Så sviv der for helvede, din so, mand. Kom nu, mand. Jeg gør sgu da ikke, hvad jeg kan. Ingen kan lide piger med peniser. Hvad gør jeg? Det kan du fandme tro, din smatter, mand. Hold da kæft, mand. Nu kommer jeg fandme at rejse mig op lige nu. Nu sætter jeg mig lige ned. Er det i orden, frøken? Nej, det er det ikke. Du skal blive lige her og sutte mine ædler dele. Ja, det kan du men godt tro, jeg kommer nu. Hold da kæft. Jeg har øjne så store som kopper lige nu. Prøv lige at se, hvor stor den er. Hold da kæft, mand. Ja, tag mig nu, Simon. Jeg ved, du elsker det. Ja, det kan du fandme tro. Ej, Kæft for det dag. Ej,